virkelig nervøs. Jeg kan bare mærke, at mit hjerte begynder at hamre bare derudad. No turning back. Hej, jeg hedder Katrine. Jeg er 13 år gammel, og i dag der skal jeg donere mit hår. Jeg surfede rundt på nettet, da jeg var 8. Så fandt jeg bare en video på YouTube af en person, der donerede sit hår. This is my hair, we just cut. Så jeg den her lille pige, som fik håret, og hvor glad hun var. Ja, man kan se. Jeg tror, mangler jo. Det er ret vildt også, at folk lige kan have sådan noget her sygdom. Da jeg sådan så hendes reaktion, det var sådan der, hvor jeg virkelig besluttede mig for, at det er det her, jeg vil. Og så jeg bare flere og flere videoer, men altså, hvor man så folk, der fik håret eller donerede det, og hvor glade alle folk faktisk blev. Også dem, der gav håret, hvor glade de blev. Så det var sådan lidt, jeg synes, det var en win-win situation. Hun er bare helt vildt glad, kan man jo sige. Sådan en lille ting kan bare betyde så meget, og jeg synes, det er meget inspirerende at tænke på det på den måde. Der er bare folk, der har mere brug for det end mig, og folk, der vil være så meget mere taknemmelige for det. Og jeg har jo forvejen så meget, så jeg kan lige så godt give lidt. Jeg synes, det er lidt sådan skræmmende. Mist håret, mist min identitet. Så jeg er jo bare pigen med det lange, lyse hår. Altså, jeg er den, der har længst hår på min årgang, og jeg er en af dem på skolen også med længst hår. Jamen, det er bare det hår, jeg lidt håber, det kommer til at blive. Selvfølgelig lidt mørkere, men bare sådan cirka den længde. Jeg synes, det ser fedt ud nemlig. Jeg er virkelig nervøs. Det er bare det der med, at man tænker på, hvad der kunne ske, men det er jo nok ikke det, der sker. Hej. Nå, Katrine. Så skal vi jo til at finde ud af, hvad vi kan lave med det her. Ja. Hvad du kunne tænke dig. Ja, jeg må selvfølgelig ikke have for meget af, sådan så det bliver alt for kort. Måske sådan, altså omkring skulderlængde, men sådan så det stadig bliver de 25 cm. Hvis nu det ikke kommer til at ligne billedet så meget, og hvis nu han misforstår mig. Jeg er virkelig nervøs. Jeg kan bare mærke, at mit hjerte begynder at hamre bare derudad. No turning back. Ej, det er bare mærkeligt at se det sådan. Hold da fast. Ej, nej, det havde jeg da... Jeg kan godt lide det, men det er bare ikke... Ej, det er flot. Ej, det er da så mærkeligt. Der er jo ikke noget at tage hænderne igennem ved. Ej, det er virkelig sjovt. Det kan jeg lige. Jo, det er det faktisk. Det er ret befriende. Tænker jeg. Og så er der en, der kan få lige så pænt hår, faktisk. Ja. Som du har. Hold da fast. Ja. Det er mit hår. Ja. Er der mulighed for, at jeg kan se en peruk lavet af ægte hår? Ja, det kan man faktisk. Den er lavet af ægte hår, den her. Det kan man faktisk godt mærke, føler jeg. Ja. Det er meget blødt, nemlig. Det er meget lækkert. Naturligt. Ja. Det er rigtig lækkert. Ej, det er da fedt. Du sådan ser bunden her, den er rigtig fin lavet. Ej, det ser rigtig naturligt ud, faktisk. Så sætter den ned på. Så ser det ud som helt naturligt. Ja, det gør det. Det er virkelig flot. Så den er rigtig fin. Ja. Og så kommer de sikkert også til at se ud. Skal vi ikke bare putte den i en papkasse, og så sender vi den op til Toftin? Det er også bare en form for lettelse, fordi det har jeg jo. Det er jo 5 år siden, jeg startede med at tænke, nu er det det her, jeg gør. Og nu er det sket. Jeg troede aldrig, at jeg rent faktisk ville gå igennem med det. Så jeg er stolt af mig selv, og jeg er også spændt over at se, sådan, hvad der sker med håret. Jeg glæder mig rigtig meget til, at der er sådan en person, der får mit hår, og altså, bliver rigtig glad for det forhåbentlig.